Hej, jeg hedder Jimmy, og jeg vil gerne fortælle lidt om på den her video, hvad Terapi X det er for en størrelse. Det er simpelthen en honorering af et behov, jeg ser i den her tid. Nemlig at mange ønsker at krydse tingene på en lidt anderledes måde end det, der har været tradition. Og i den krydsning, der ligger der et blik for, at man både kan gå ind og kigge på selvfølgelig alt, hvad der har at gøre med psykologi, tilknytning, hvad kommer vi af, hvad er vi givet ved i forhold til vores forældre og vores omsorgspersoner, men også alle mulige andre ting, der sådan ligesom konstituerer, hvad vi er som mennesker. Det kan være sådan noget som ren neurologi. Hvad vil det sige, at man er, hvad vil det egentlig at sige, at man er kapret af sin amygdala? Det er jo efter manges mening enormt vigtig nukleus, vi har i hjernen, som er kommunikerende omkring følelser. Rigtig meget omkring det, man kalder hijack af din amygdala, hvor man bliver ligesom på en eller anden måde fanget i nogle låse i amygdala, men den står også i kommunikation med mange andre dele af vores centralnervesystem. Blandt andet vores vagus, vores præfrontale lapper, vores hjernestamme i det hele taget. Så et blik ind på blandt andet neurologi. Sidder du fast i nogle låse, det der for eksempel hedder en vagus shutdown. Jeg ved godt, der er måske mange fremmedord her. Men det kan betyde, at du har været igennem noget traumatisk. Og så er det måske selvfølgelig noget at gøre med det, du kommer af fra tidlig tid. Men det er godt damit også noget at gøre med, at du har noget neurologi, et nervesystem, som står i et særligt spænd, som skal støttes på forskellige vis til at blive mere frit på en anden måde. Så det var et lille dyk ind i chok-traume-terapigenren. Og det er jo også alt muligt andet. Så hvad er vi i forhold til, når vi taler omkring ernæring? Hvad er vi i forhold til vores fordøjelse, hvis du har en dårlig fordøjelse? Hvad det så end betyder, ikke også? Men forstoppelse, diarré, oppustethed. Hvad har det så betydning for hele det område, der hedder kommunikation fra, det er ENS, det er det enteriske nervesystem, der er nogen, der kalder det maven, hjernen i maven, og man kan sige, ENS, det står simpelthen i sådan en helt autonom kommunikation, og så har det så krydsende baner over til vagus, som så sender tilbage til hjernen. Så hvis du er glad i din mave, så kan det have en afsmittende effekt på din oplevelse af at have det godt. Og modsat, hvis der er bål og brand, og det ikke fungerer, det ikke glider, som jo er en del af det at have en sund fordøjelse, så producerer du ikke den mængde neurotransmitter, der skal til for, at ENS fungerer godt. Ja, og så er der... Så tilbage til Terapi X. Altså, så det er at inkludere forskellige områder, og det er så også kropsterapi. Det kan være breathwork, det kan være meditation, og det kan være sådan noget som, der er mange forskellige steder at trække veksler på. Så dybest set er det egentlig en slags, i udgangspunktet, honorering af, at vi er bare kompliceret os alle sammen, uanset hvordan vi vender og drejer det. Så det er sådan lidt, hvad det er. Og så kunne man så spørge, hvordan skal du så komme videre? Sådan lidt afhængigt af, hvad er det for en problemstilling, du har med dig. Der er jo mange af de store depressioner, angst, stress, at man er kollapset, altså traumatologien. Og hvordan det er jo, at
fra mit vedkommende, at netop trække veksler på mange af de uddannelser, jeg har med mig. Så jeg er jo funktionel mediciner, altså ernæringsterapeut inden for skolen for CET. Der var en mandlig klient her forleden dag, der sagde til mig, jamen altså, hvis nu at vi laver alt det her terapi, så nytter det jo ikke noget, at jeg spiser alt det her crap mad. Og det synes jeg faktisk var enormt fedt, at lige præcis kom fra ham, fordi det plejer at være kvinder, der er lidt mere ops på det her med maden. Men jeg er enig, at mad det er information, og hvis ikke at du, hvis du virkelig spiser dårlig mad, højinflammatorisk mad, altså så sætter du dine systemer i bål og brand, og det støtter i hvert fald ikke et terapeutisk forløb. Men ja, der er chok-traumaterapi, der er psykoterapi. Jeg har siddet i den her stol i snart 15 år og arbejdet professionelt som chok-traumaterapeut i snart 10 år. Og så er der hele det her område, som jeg synes er enormt vigtigt, det er kropsterapi. Så hvis du kommer med et højspændt nervesystem, eller et depressivt billede, eller et angstbillede, kunne jeg sagtens have lyst til at foreslå, at vi også arbejder med på Brix, med kropsterapi, så vi ligesom både inkluderer alt det, der har at gøre med at være nærværende i stolene, og lave nogle traditionelle terapeutiske greb. Det kan være gestaltterapi. Alt det, der inkluderes, kan man sige, i den traditionelle psykoterapeutiske kontekst, samtidig går på Brix. Altså det der med at arbejde med et bindevæv, der måske godt kan trækkes lidt i, nogle led, der måske skal frigøres, nogle muskler, der skal pulses, og kombinere det. Altså hvor vi går tæt på alt det, der er ømt og svært, og måske kollapset, og så få det på Brix. Det har jeg altså virkelig, virkelig gode resultater med. Og så er jeg også, jeg arbejder meget med breathwork, så er jeg rygestop konsulent. Det er sådan en lille ekstra ting, jeg har lavet i ret mange år for virksomheder og kommuner gennem et firma. Så hvis du ryger og ønsker at stoppe med det, så er det en fantastisk mulighed. Altså når først vi arbejder i de her lag med sindet, og også med kosten, så er det sådan lidt, altså virkelig til højre benet. Slip lige de der cigaretter der. Ja, det sidste jeg vil sige, det er, at det er, altså uanset hvad du kommer med, så er jeg håbsorienteret. Og det er jeg, fordi jeg selv har været så meget på røven. Da jeg var i starten af 20'erne, var jeg igennem nogle enormt hårde ting, der var meget, meget tæt på at koste mig livet. Kvad jeg tænkte selvmord og forsøgte at begå selvmord. Og heldigvis overlevede jeg. Og har så taget det her lange stykke arbejde, snart 30 år, med at arbejde og gå til workshops og tage uddannelser og gå i terapi igen og insistere på, at det jeg er på indersiden, det har en værdi. Så det er lidt det, der løber af mine blodårer, at det er altid håbsorienteret, når du kommer her hos mig. Betyder det, at jeg altid kan helbrede alting? Nej, det er slet ikke det. Men det vil altid være håbsorienteret. Og jeg plejer at sige til klienter, at hvis ikke du har set resultater inden for 3 måneder, så skal vi overveje, at du skal måske finde en anden terapeut. Fordi et godt terapeutisk forløb, det handler jo rigtig meget om relation. Det handler rigtig meget om den kemi. Har du tillid til det her nervesystem, du sidder overfor? Jeg vil ønske dig en fantastisk dag, og hvis du er interesseret, så send mig en besked.